Ja. I flyver den forkerte vej, mand. Sindssygt, hvor kommer der mange, mand. I flyver sgu den forkerte vej. Kom nu herover. Prøv at følge slangen op, for den kommer op fra hullet af deroppe. Prøv at se, om det er deroppe der. Kommer de jo også. Kommer det op fra, hvis du følger den tilbage? Ja, så passer det ikke, hvad de gamle siger. Nej. Det er bare fordi, du ikke kan se, det ser ud som om De kommer lige derfra, men de kommer deroppe fra, hvis du følger pølsen baglæns. Der er sindssygt, hvor der mange. Jeg tror faktisk, de kommer ind på den der. Galt, hvor der mange, mand. Ja, det er jo utroligt, mand. Ja. Se, der er en lige der. Der var nummer 1. Ej, sådan helt svært må godt komme herover. Det kunne være meget flippet at se. Prøv at se formationer derude, sådan nogle klumper. Og ørnene er væk. De har fået mad.